Okay, så blå er døde. Det er fordi, de løber op på det der fucking jordklod hele tiden. De kæmper derovre. Hey alle sammen, velkommen til endnu en omgang Egg Wars. Og det er igen med Saki og Damishan. Ja. Yeah. Og vi er inde på mappet mod det uendelige univers. Space. Ja. Yeah. Vi har en random på vores hold, et tigerdyr. Venatox 19. Jeg tror, men I gav jo så mange likes på den sidste video. Og så lovede I, at hvis I gav mange likes, så ville vi spille Space. Så. Det gør vi. Spiller vi Space. Jeg havde også virkelig problemer med den segway der. Det var ved at gå grueligt galt. Venatox, han skriver rush to mid, rush to mid. Okay. Okay. Du skal huske en smiley. For helvede, Lars. Nu virker du så sur. Ja. Hvis det er virkelig et dårligt indtryk at give på vores tigerdyr, mate. Nej, ikke den smiley. Nej, jeg tænker. Du sagde bare en smiley. Hvad er det, han har gang i her med? Nu sender han bare ekstra mange blokke. Der er slet ikke nogen af jer, der opgraderer vores hjernegenerator, jo. Jo, jeg gjorde. Jamen ham der, han sagde, vi skulle ud i midten, så jeg bare på. Okay, så det er lidt farligt, det du okay, gør. Den ene var. Blokker direkte hen til ægget. Jeg er både tændt og opgraderet den ene. Ja, han blokker ud af for mig. Rød, de er ret aggressiv. Rød vil bare gå efter vores hold. Vi skal hurtigt have en pickaxe og ødelægge den bro, sagde jeg lavede. Nej, nej. Han laver sin egen bro. Vi skal hurtigt lige placere nogle blocks rundt omkring ægget til gengæld. Ja. Og nok stop dem fra ham at komme der kommer altså, de er det hen til os. Kan vi, hvad gør vi mod ham? Ej, fuck, jeg mangler en mere. Han kan tage vores æg, hvis han kommer op over. Jamen, jeg står ovenpå, men okay. Han hopper ned. Nej. Ja, fed hop. Var det vores mate, der fik ham, eller hvad? Åbenbart. Helt vi har. Nej. Det var to. Du kan se, det er ham, der døde der til sidst. Men vores mate er inde i midten, så sikkert. Okay, ja, han er på vej tilbage. Jeg tror, han har diamanter til at aktivere. Ja. Og der er sådan en blå inde i midten. Come to me, my hero, senpai. Vi kan bare gå ind og se, om vi kan holde midt. Jo. Ja. Der er en på vej ind mod midten her. Som ja, der er en blå inde i midt og en rød. Ja, jeg kommer med lige om et sekund. Skal lige have jernting. Nej, ikke jernting. Stenting. Det er blå! Oh, nice, Simon. Okay, rød kommer der, ind med der to er blå mand. Til. Der er nede under. Rød er inde med to ja, mand. Ja. Den ene går efter vores æg, ser det ud som om. Nej, han gør det ikke alligevel. Okay, rød er stadig... Jeg fik den ene rød. Jeg fik også den... Nej, så kommer jeg til at slå ham hen, diamanten. Han tager, han løber bare hele vejen rundt lige nu, Christian. Jeg tror, han løber ovenpå lige om lidt. Ja, jeg løber over med rød lige nu. Prøv at se, om jeg kan nå over til okay, deres æg. Ham her, han løber bare rundt som en... Hvorfor er han så hurtig? Ja, tak. Jeg kunne ikke indhælde ham. Satan, du ser en bold, de bare har på holdet, altså. Nej, ja. Jeg røg ned. Oh, kom igen. Okay. Ja, det går nok. Ud, Christian! Du... fik du ægget? Nej. Oh, der er en, der kører op lige posing her. Satans kanin! It's just a prank, bruh. Der er en til. Der er en blå mere. Blå. Han lå ud mod rød. Det må han godt. Ja, det må han godt. Så tager han lige fighten der, og så tager jeg ægget lige bagefter. Okay, jeg har 10 diamonds. Skal vi så ikke opgå det af vores? Jo, gør det. Lækker rødt. Lol. Vores diamond. Hvem er vores guld generator? Hvor meget er den opgraderet? Den er opgraderet til, at den skal bruge 10 diamanter, tror jeg. Okay, har vi en kiste et eller andet sted? Nope. Kan du købe en? Ja, godt købe en. What? Okay, ham der, han snyder. Der ligger 3 diamonds. Wow, det var hurtigt, Ivan, han kom med... Cheat! Nej, jeg, der var... der er de der støv, når man rammer folk, men han blev ikke... Jeg mister ikke noget liv eller noget som helst. Der er en gul fyr, der altså går og fronter her voldsomt mod mig. Nej. Pretty sure om det her. Der er en kiste herinde i, ja. Jeg prøver lige at se, om jeg kan spare sammen til en bue. Det var ret lækkert. Får vi opgraderet noget? Ellers så skal vi opgradere guld inden. Ej, det er irriterende, han laver med de blokke der. 10 diamant. Det kan godt være, det ser smart ud i PvP-videoer, men det er decideret irriterende. Hvornår skal vi gå? Og hoppe. Og de blokke, altså. Ja. Og hvad hjælp det, når man falder ud over? Pas på, man går derhen. Han står klar, ham. Ja. Og med okay. Leaping potion. Det er også det er en lidt dumt sted, vi har valgt at lave vejen. Jeg forstår godt, det er sådan smart med... Ja, jeg kan ikke komme derind. Nej, men jeg har nok til en bue nu. Så det, jeg køber også lige sådan en i stedet for at opgradere guld. Jeg ved ikke, om det er smart. Ja, det er bare at lade være med at opgradere guld. Nej, jeg hopper ind i midt. Okay, det lagde jeg ikke der.
Rød kommer over mod os nu. Ja, vi skal også have noget obsidian på vores æg på et eller andet tidspunkt. Han er ude. Hvad farve var det, vi var igen? Grøn. Ja, godt. Jeg tager en gul her. Godt, Diamond. Jeg tog gældet. Det er okay. Okay, hvem skal vi gå på? Jeg hopper over mod gul. Blå har lige opgraderet deres diamant. Okay, jeg kommer med først lige om et sekund. Jeg er over ved gul lige nu. Jeg har 30 pile. Jeg prøver lige at være lidt irriterende, så bare ødelægge deres gange ud. Ah, sure. Og du har pickaxe. Er det en god pickaxe? Eller er det bare nej, det er bare en sten. Det er en meget god lige, når man rusher i starten til Sure. Skal vi gå efter et æg? Bare sådan, så vi er mindre at fokusere på? Eller hvad planen? Ja. Er der nogen, der ikke har tændt diamond, for så kan vi gå det. Jeg er så dårlig til det der. Det er jeg helt sindssygt. Jeg tror, alle har tændt diamond. Men jeg tror, vi kan dominere midten lige nu, for jeg vil stedlagt de fleste gange stiger. Ja, men jeg prøver at skyde rød lidt ud over. Jeg burde virkelig have fået deres æg der. Rødes æg? Nej, gul. Igen, Christian. Nå. Kom igen, min ven. Kom igen, dum eller små gøsteværen. Okay, rød, de har lidt problemer med at komme ind. De vil meget gerne have lidt problemer med det. Jeg fjerner bare deres vej. Den her kan jeg heller ikke lide. Den synes jeg er grim. Så det fjerner vi lige her. Husk børn, I må ikke bygge grimme ting i Minecraft. Ej, og en bær. Er noget, du får i øjet, når du bygger grimme ting? I Minecraft. Nemlig. Stadig ligger det lige for nogen ud og spillet. Men når man leger med ild, så tisser man i sengen. Det er det samme med at bygge grimt i Minecraft. For man vågner man op med sådan en B i øjet. Ja, jeg prøver igen. Se om jeg kan tage nogen. Ja. Det kan du. Jeg har udlagt alle gange. Skal vi ikke bare prøve, så man kan gå efter blå måske? Og er der også nogen, der går op efter planeterne? Jeg fik vide på min seneste gang, jeg spillede det her mapping. Der er rigtig diamanter der. Der er diamanter der. Det er overhovedet ikke useless. Man skal ikke kalde det useless at lave bruge 2 timer på at lave en vej derop, fordi der er diamonds. Skal jeg hoppe derud? Ind mod rød? Rød? Ja, skal vi prøve? Altså, vi kunne have taget gul, fordi de var alt... Nej. Åh, han har diamond. Blå. Damage. Ja, nå. Gul er på vej. Har du blocks? Fordi... Jeg har block. Okay, men kan du så komme lidt op af, måske? Bare sådan, så de ikke kan hoppe de her det ud til dig, måske. Ja. Okay, jeg har kun 11 pile, så jeg bruger så ikke lige en min. Jeg kan ikke komme ud til dig uden at hoppe, og jeg vil helst gerne have en vej tilbage. Okay, prøv at se, hvad gul laver herinde i midten her. Okay, de har også en pu nu. Ja, okay, bare kom tilbage. Har du blocks til at komme tilbage? Er de rimelig gul? Han skyder også til mig, han skyder også til dig nu. Ja. Nej, what? What? Jeg klarer den på min, og så bliver jeg teleporteret tilbage. Rip! Rigged! Jeg føler mig snydt. Aldrig har jeg været så snytsen gehapsen, tak. Det er helt utroligt. Det er så meget snytsen gehapsen. Okay. Blå kommer over mod vores ø. Mod vores? Nej, han er død. Okay, rød er ind mod midten nu. Gul er også ind på midten. Okay, vores ven har fuld gear nu, men altså, jeg tvivler på, at det varer så lang tid. Gul, der fik du mig. Jeg havde helt glemt at holde øje med ham bagfra. Okay, deres bue er lidt stærkere end min. De har power. Okay, gul har midten lige nu. Okay, vores er der en, der efter mig? Full iron. Er der en, der efter mig? Pas. Ja, det var der. Sorry. Okay, jeg har okay, vores mate er løbet ind på midten med full iron. Vores mate? Nej, han er tæt på. Han har ikke gjort det endnu. Nå, okay. Vi har mistet midt igen. Der er nogle andre, der har overtaget. Ja. Der er nogen på vej ud. Ud mod os. Vi skal altså begynde at have obsidian på det æg der. Tag. Han kom over. Nice. Jeg ved ikke, hvad vores ven laver andet end at stå og lave ingenting. Har vi opgraderet guld? Fordi det skal vi altså have gjort, fordi vi skal... det bliver lige brugt med stange. Og jeg tror, jeg har nok, hvis det koster 10, ikke? Jo. Det burde det. Ja, guld er opgraderet. Vi skal begynde at opsætte dem på det æg der, fordi folk begynder at komme tæt på. Ja, men det der leaping der? Ja, det er farligt. Ja, nu går han bare ind i hovedet, når han prøver at irritere ham der. Han dobbede med lige nogle diamonds, som han tog tilbage igen. Snydt! Jeg prøver at tage blå, så. Ja, jeg køber de 3 stykker obsidian. Blå har også diamanter.
Kommer en rød ud med os? Jeg har kun én bil. What? Blå har allerede mistet deres æg. Hvem du har med? Så tager han. Det er ham der. Kan du få ham? Fordi jeg kan ikke lige hjælpe dig. Nej, jeg kan ikke. Han har taget vores diamanter. Jeg mister lige alt det der gøjl, som vi købte på. Hvor blev han af? Han er stadig på øen. Jeg er på vej op mod jorden nu. Så er han der død. Powerpunch, altså. Bare lige i maven. Ej, hvor provokerende man kommer der med svær, og så tænker jeg bare, åh, nu skal jeg bare være boss, og så... Nej. Så får man bare en mavepuste sådan lige, altså. You shall not be boss. Okay, så blå er døde. Det er fordi, de løber op på det der fucking jordklod hele tiden. De kæmper derovre. Og der røg en af dem ud. Jamen, jeg er oppe. Er det dig, der kæmper ud? Jeg er oppe deroppe og kæmpe. Ja, det er dig. Han er oppe bag dig. Og du får ham alligevel. Ej, for hey, jeg fik helt blå. Nej, stemmes. Okay, så er der kun to hold tilbage. Skal vi så ikke... Det virker som om... Hvorfor var æg så ubeskyttet? Det er fordi, jeg lige har med at sætte obsidian på det. Det var så nøgent. Jeg kunne ikke lide det. Nå, det er lige meget. De kommer alligevel med pickaxes, jo så. Ude på siden, ude på siden. Bu, hen ja, på venstre. Jeg kører lige nogle piger. Højre, undskyld. Kan du se ham? Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at få et skud ind på ham, men han... Det gør jeg. Og han er død. Nice. Okay, men de har altså en ret lang vej hen mod... vores booty. Ja, skal jeg prøve at fjerne noget af det? Ellers skal vi bare angribe dem, før der, de kan nå at gøre noget. Hey, vi kan bygge herfra, sådan, så vi kan komme ud på den opfra, og så skal de stadig bruge lidt ekstra blocks for at komme herhen. Nå, ja. Ej, vi kan... Lad ham lige bygge mere. Jeg er ret sikker på, de har... Ej, skulle bare lige... så, jeg har hørt det lige et sekund for sent. Jeg er ret sikker på, de har obsidian rundt om deres æg, så jeg skal bruge... Diamond pickaxe, ja. Okay, vi har obsidian rundt om vores nu. Åh, fedt. Men... Nej, de har ikke. Rød har ikke. Vi har. Ja, rød har ikke. Oh, har de ikke? Er du sikker? Inden bag det der? Der er kun et lag, så vi kan se. Ja. Okay, de er i hvert fald en bue. Fuck. Hvad er det gul har gang i? De holder bare deres egen fest. Det er dem, der bruger holde den strategien. Det er altid gul eller rød, der bruger strategien. De prøver at blokke sig hen til blå, som er elimineret. Og vi skal have nogle flere. Vi skal have nogle flere iron. Okay, jeg kommer med i angreb nu. Nej, jeg skal bruge nogle flere pil. Der er to gule ind i midt. Der er en, der er ved at bygge videre på den bro der. De er i gang med at lave. Har du styr på ham, Eivind? Nej, overhovedet ikke. Men jeg løber derhen lige efter jer sammen. De her diamanter her. Okay, skal vi lige prøve at få styr på dem? Og så lave et counterangreb eventuelt. Styr på rød? Jo. Ja. Rød, det er det. De prøver at nakke os. Og det skal de ikke have lov til. Det skal de nemlig ikke have lov til. Hvad? Kan ikke... Kom på, sådan. Okay, han er meget tæt på lige nu. Ja. Okay, han er inden, op, tror jeg. Ja, det er han. Har du? Nej, jeg er udover. Han er på ægget nu. Ja. Jeg kan ikke slå ham væk. Det kan jeg. Nice. Der er okay, en til. Der er en mere. Nej, okay. Han står han, op. Han er oppe. Ild. Okay, de kommer nok til at tønse os, men de kan bare tønse dem, så de ikke noget gear. Ej, hvorfor? Åh, han knockbacker ham der. I kan måske lige, hvis I kan holde den der, så kan jeg prøve at tage den fra den anden side af. Stopper du med dit knockback, sådan der. 9 meter, blev der sagt. Ja, jeg prøver at komme med. Ja. Så kan vi tage dem fra to sider af, fordi hvis de tror, at nu kan vi bare løbe bare vejen hele tiden, så... Hvor var smidt? Okay, ham der kan jeg slet ikke ramme. Yay, kill! Fuck, min timing totalt op. Okay, jeg skal prøve at gå det offensivt hen mod rød. De har bare en bue. Oh, Eivind er derovre. Næsten. What? Ah, så får han mig lige akkurat, mand. Oh, ham bueskytten, han kommer hen mod mig også nu. Okay, jeg er på deres rumskib til gengæld, men jeg kan nok ikke gøre så meget. Oh, er du? Holy shit. Ja, ja. De har en vej herhen. Jamen, det er fint nok, så længe at vi har noget presence til at være distraheret. Jeg er faldet ud over nu. Ham der, han er knockback king. Nej, det var ham der til gengæld. Rip. De har en bue med knockback. Ja. Okay, rød, de... De bliver svære. De er smarte angreb. Ja. Der er en, der kommer over med os nu. Rød med... Ja, han er ikke særlig godt gear. Det er det, som om vores teammate, han er lidt grådig, synes jeg. Ja. Og jeg fik ham med... Ja, jeg tror, jeg fik en med noget iron gear og sådan noget. Ja. Fra rød. Okay, jeg prøver at tage den fra midten af igen. Fordi hvis du fik ham med iron, så har de ikke bue mere. Han havde noget okay. iron. Det har de. Fuck. Vi burde altså også opgradere vores diger. Jamen, hvad kostede den? 25, Hvad har vi her? 6.
Ja, jeg har lige brugt en masse. Jeg troede, vi havde så opgraderet. Så får man med bug på pil. Okay, så de har en person, der bare helt sådan står. Med bug. Det er jeg har en god bug nu til gengæld. Ja, gul kommer over med os. Eller det inde i midten i hvert fald. Der står og kigger over med os. Der er ingenting i kisten, så jeg er ret sikker på, at ham der, vores mate, han bare tager tingene i kisten, og så løber han ud af dør, eller eller andet. Nej, jeg har lige taget fra kisten. Jamen stadig, vi plejer at have masser alligevel. Jamen han er lidt grød i forhold til alle andre, ikke? Nå, men det er nu, man ønsker den FK-teammate. Ja. Der var en, der bare besluttede sig for ikke at være med mere. Det. Åh, så glemte jeg at blokke. Simpelthen, det går ild. Åh, oh, sådan der. Opgraderet. Nice. Han kaster dia til mig. Og han er en flink fyr. Glem alt, hvad jeg har sagt. Ej, han er sikkert... Nej, hvad? Så rød lige pludselig ud i midten. Yes. What? Ej, han er virkelig irriterende, ham der CR eller anden kræde. Boo-manden. Nej, ham der kræde, fordi han har altså bare hans... Men det er sådan, han har skin. Boo. Nå, nej, det er ham, der bare rusher rundt ham den røde, ikke? Jeg ved ikke, hvem det er. Prøver jeg lige at tage... Ej, så falder jeg ud over. hvad har vi af diamonds? Hvem står på den? Det gør... Det gør vores bitch. Gør han ikke? Renatox. Jo. Renatox. Ja, jeg tror også bare, det er, fordi han vil have alt af diamond. Han vil have diamond gear... Eller iron gear. Rater Dimish. Rater Dimish. Nå, du er ligeglad. Dimish. Jeg døde, ja. Til hvem? Ikke nogen, der er til bunden. En, der er i midten. Demission kan bare ligge mod to. Demission er en boss, altså. Nå, skal jeg også komme ind i midt? Kan vi holde den? Måske. Jeg har ikke noget iron eller gear, så det kommer ikke til at ske. Ja, jeg kan godt tage ham gul, der... Nej, han er gået ned under. Nej, han er hoppet op. Står han stadig på den fucking diamond generator? Så nu må vi stemme ham ud. Nej, han er gået ud. Han er livet. Yes. Han er livet. Oh! Victory! Han har 70 diamond på sig, og så vælger han at live eller sådan noget. Det tror jeg faktisk også. Ja, rigtigt. Havde... Oh, okay. Hvad koster en knockback på? Oh, 12. Nå, så bliver det lederarmer igen. Nå, nah, ja. Yeah. Det ved jeg ikke. Så køb lederarmer, så gå hen og få 10 diamond, så du også har 2 stykker iron. Det plejer jeg også bare. Kan jeg godt. Og jeg har midt lige nu i hvert fald. Vi skal bare passe på rød. Altså, vi kan ikke tage gul, før vi har taget rød. Fordi rød har en vej direkte over til os. Ja. Og så skal jeg bare gå hen og ødelægge det. Nej, det tager også lang tid. Skal vi bare... Lad os nu nok det rød der. Jeg hopper tilbage med en masse dier. Ja, jeg kommer frem. Please, der er nogen, der skyder efter os. Det var der ikke. Jo, det var der, men han ramte ikke. Nice. Jeg er helt ude løbet tør for pile. Ja, jeg har en stack eller sådan noget. Okay, der er en fyr, der står... Okay, hvad er det for en base, de laver rundt nu? Og der er den røde, du skal bare 9. Hey, ja, men. Der er en, der laver altså den højeste blok op i hele verden. Han prøver at tage sådan ovenfra. Ha! Fortjent. What? Du nøjede ham. Ja. Okay, nu lægger jeg lige det her, jeg ikke skal bruge herinde i. Der er 20 diamanter i kisten. Ja. Jeg ved bare ikke, hvis vi skal angribe rød, hvordan skal vi så gøre det? Fordi, altså, de får bare en mere og mere kompleks base. Og der kommer ind for gul ind i midt, tror jeg. Ja. Hvad har jeg tilbage? 8, så kan jeg lige køre noget mere iron. Jeg prøver at løbe lidt derovre. Og jeg bliver set. Med det samme. Mod rødderne? Ja. Ja, de har iron gear. Altså, vi kan angribe dem på 2 sider måske, hvis der er. Ja. Hvem er der står derude? Er det en rød spiller? Der er en op på deres røde ting. Der står en ude og flå. Oh. Det er gul, der... Det er gul. Jeg ved ikke, om de bare samler ressourcer, eller hvad fanden de har gang i. Nå, de har sådan en mærkelig vej der. Skal jeg begynde at blokke, sådan så vi ikke kan blive skudt ud? Bare... Nå, det var en lang vej, er det ikke det? Jo. Ja, det tror jeg ikke er worth. Tror der er en på vej hen til os bagfra? Når vi snakker om ting bagfra, så kan jeg se en villager farm.
bagfra. Er det en af jer der bagved? Ja, her. Christian. Oh, rød tonser midt nu. Hvorfor siger du ikke sådan noget? Jeg synes, jeg havde sagt, at jeg var herovre. Ja, okay. Jeg troede, du mente en helt anden bagfra. Nej, nej. Du gør mig bare bange. Jeg kan ikke lide dig. Okay, der er en, der er inde i midt nu med diamond gear og sådan noget. Eller iron gear. Det, der irriterer mig ved gul, det er, at de har bygget sådan, så vi ikke kan komme hen til dem. Okay. Vi kan også hoppe op på jorden, og så hoppe ned derfra. Der er en inde i midt. I må meget gerne komme ind og hjælpe mig. Okay. Så jeg tror, vi kan få rød, hvis der vi bare nakker dem. Jeg kom. Okay, du fik en der. Det var en ham, der kræder. Stadig. Han har en god bue, og så har han... en for gul, han prøver at skyde mig ud. Kan I komme ind og hjælpe? Jeg er på vej. Lad os spørge om kræder der. Det er ikke ham. Hvad siger, der er en bag dig et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Skal han være nede, eller? Ej, okay. Han kan ikke, der kommer en hoved igen. Der kommer en hoved igen. Det er ham... Det var ham kræder, der var top runner. Ja. Så hvis han kan ikke bare blive væk, hvor er han henne? Hvad er det for et trick, han kan? Der er en på øen her, der er godt givet op. Han er her. Han er mod blå. Han spiste et æble. Jeg er bange for, det nut shuttle. Holy shit. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tager ham fra den anden side. Jeg dør. Jeg tager ham. Han er død, ham der. What? Oh, fuck! What? Ellers var han ikke død. Var det en notch? Jeg fik så mange slag ind på ham. Ja, jeg tror, det er en notch, fordi han havde ikke vildt liv, altså. Jeg dropper halvdelen af min... Han kommer tosten henud også. Vi skal bare skubbe ham ud over. Jeg prøver at skubbe ham ud. Ivan? Ja, bare frem og skubbe ham ud. Skubbe ham ud, fordi han er henne på vores nu. Fuck, så skal jeg tilbage nu. Jeg faldt ned. Sådan er han ud. Der er en til. Han er også ude. Nice, tak. Okay, vi har alle vores diamanter inde i, kisten. Ja, okay, vi er rigelige. Skal jeg købe en bue? Ja. Ej, men har du en... Gear pickaxe? Han har, jeg tror, de har set dig. Overhovedet slet ikke. Måske. Der er en, der hopper op på flyet nu, og op mod dig. Jeg tror, jeg vil gerne have en powerbue. Wow, det er krævet, han er så klam, han er. han kommer over mod os nu. Men han har ikke nogen diamond pickaxe. Han har aldrig noget gear. Okay, han tager lang flank. Jo, han har faktisk denne gang. Han har iron gear denne gang krævet. Kun en chest. Så vi skal bruge dig nu. Ja, jeg har ikke nogen pil. Jeg kommer lige akkurat til at gå for tæt på. Han er stadig deroppe. Han hopper ned nu. Okay, please bare han ikke får lov til at slå på mig. Prøv at blokse op, Har du... Jamen, nej. Sådan. Han prøver at blokse op, så han kan være i fred. Det er noget svært. Kommer ind mod midten nu. Ja, okay, vi er lidt i kæresten. Hvad, kan I købe nogle diamonds og på noget gear? Ja. Nej. Jeg skal bruge nogle pile. Ja, jeg skal også bruge nogle, hvis du kan købe nogle. Ja. Og du, der er diamonds i kisten til dig, Ivan. Ja, jeg henter bare nogle flere. Hvad skal jeg købe? Vi skal tage fuld iron gear nu, efterhånden. Yeah. Og så købe eventuelt en god pickaxe, og så et godt svær. Nej, sej. Jeg kommer over og kaster pile til dig. Ja. Ja. Sådan der. Det var det, der lige var råd til. Yep. Ellers er jeg gønne at købe mere, hvis der. Hvor de forskellige yellow, de er... Vel hjemme på deres ø. Rød, der er en, der tager... gul er ind i midten nu. Og hvad blå? Gul er ind i midten, skyder mod mig. Ja. Nej, jeg løber op efter én guld. Det var meget mad. Et stykke kød. Når man nok næppe med af. Jo. Tag. Der er en, der hopper over. Den irriterende... Krøjts-ting nakkede ham. Han var på vej. Han er seriøst hatten over alle hatte i det her spil. Yep. Krede? Der sker en masse ting mellem gul og rød lige nu. Ja. Bare lad dem fight. Ja, det er nok. Skal vi lige lade dem fight, så de mister noget gear væk to, og så går vi ved amok. Fordi vi er ikke rigtig lige kommet nogen vej i det her spil. Hvad så får du, Mies? Jeg har. Okay. Jeg hopper ind i midt. Ja, skal vi prøve med? Jeg har ikke så meget gear, men sure. Eller så vent lige. Skal jeg købe noget med? Hvad skal du have? Jeg mangler bukser, sko, chest, pickaxe, svær og sådan noget ting. Så nej. Det eneste jeg har, det er boo. Okay, så mangler alt, så jeg giver bare mig selv op, eller hvad?
Ja. Ja, jeg fik en gul, der var fuld i gear. Jeg kommer super med ind i midt. Oj, så er jeg vores tank. Det er mig, der skal have. Lad vores tank få nogle bank. grimme røde ting kommer over efter vores. Okay, super. Ja. Okay. Kan vi bare løbe over til... Til rød, eller hvad? Ja. Ja, det kan vi godt prøve. Hvordan gør han? Nej, han har bare helt rød. Det er han har mig set nu. Nej. Jo. Han er ovenpå den, men... Nej, han er død. What the fuck gjorde han det der? Han jeg havde fuld gear og det hele, og han havde kun en pickaxe. Ej, hvad hedder, når det sker. Okay, jeg fik ham den ene. Skal jeg noget hævn nu? Fik også ham den anden. Skal jeg? Ja, spiser. Skal jeg rød og sæk? Vi skal have rød og sæk. Har du... jeg kan ikke slå på ham der. Jeg har ikke... Har du pickaxe? Sådan der. Ja. Der kommer en bagfra, jeg kan ikke se, hvad farve han er. Sådan der, rød sæk er død. De har stadig ikke haft obsidian. Endelig. Nej, jeg også ikke krædedø. Jeg skal finde ud af, hvor krædet er. Han er her. Vil du have kill? Meget gerne. Gul på vej ud til os. Gul på vej ud til os. Jeg har ikke noget som helst. Han har heller ikke så meget. Nej, Simon. Så okay, er det han der. Åh, hvor er det tilfredsstillende. Åh, var det godt det der. Hvor har jeg gerne vel nok ham i lang tid nu. Godt defense, Simon. Ja, det var vel sådan det der. Ej, hvis I ikke havde fået ham der krædet der, så... Det var lort, de fandt sig død til ham der. Nej, men han havde ikke nogen diamond ekstra. Nej. Jo, han havde. Virkelig? Det var det, han slog mig ud over med. Er du sikker på, at det ikke bare var en sten, der sådan, når den tjernede, så glimser den nemlig? Jeg er ikke sikker, men det lignede rigtig meget. Okay. Han havde en diamond pickaxe. Nej. Ja. Køber han kunne også være typen, der bare kunne løbe rundt uden noget gear, og så bare han... Altså, han er jo... Hvad er svært? Eller skal du diamant? Eller ja, hvad siger du? Pas? Jeg køber lige ting. Jeg har masser af diamanter. Okay. Skal jeg sætte svær, eller vil jeg have en pickaxe? Hvor er vi begge dele? Okay, hvor er... Gud, hvad er deres plan? Ja, det står bare sådan, at hollænder. Ja. Jeg tror, det er sådan et nutshell hold. Det er hollænders strategi. Yep. Okay. Nej, hvor jeg lettede over, at vi fik rød ned. Mærker, nice. Det var sådan, at Diamond i 10 år, altså. De har også bare bygget sådan en mindre fort derude, de der. Ja, det bliver de også nødt til at stå og skyde på dem, så. Kan vi prøve at bygge op til solen, og så videre over derfra? Kunne være godt. Så hop. Det kan vi godt. Altså, jeg står bare og distraherer dem lidt. Jeg bruger så også alle mine pile, men... Okay, Christian. Gør vi det? Ja, skal vi? Samler lige... Vi skal kun være én, så har vi noget guld? Så jeg har guld, ja. Det er bare, så jeg også kan få en pile, så kan vi stå to, og så distrahere dem. Altså, de har nok bygget verdenshistoriens mest derby borg, for at holde mig væk. Ja. Men bare vi holder dem derude. Jeg prøver også sådan. Og så Christian kan distrahere dem. Ja, Armin, her, pil. Jeg står bare og køber stof lige nu. Hvad er der? Kun tre? Ja, der er kun tre ved guld. Ja, så det er 3v3. Det er jo, ja, det er super. Ja, og den ene kan... Guld? Jeg ved, så det er pil nu. Jeg står bare sammen lidt diamond, så jeg kan få den nut chapel på et eller andet tidspunkt. Jeg skal også bruge noget mere mad, inden jeg gør noget. Nå. Jeg skal også bruge mad. Så de har lige brugt tid på at stå og bygge den mest derby borg ever, ikke? Ja. Og så kommer der bare en, der bare smadrer den for at kunne lave et gulv for at kunne skyde ud på mig. Det giver ingen mening. Nej. Jeg kunne bare have stillet sig alle mulige andre steder og skyde, altså. Men det skulle da lige være lige der. Nej, jeg bevæger mig opad mod solen. Nu kan jeg ikke lige få en skulder på. Det hele er roligt. Kommer han på vej ud til dig? Ja, jeg tror jeg får. Jeg tror ikke, han har meget liv. Han falder også ned. Hvis jeg har døbsen, McDøb, der står og... Han rammer sgu. Jamen bare... En lille altså, enbotter? Ej, okay. Så han lige stod og missede 2.000 skud på mig, så... Jeg tvivler. Jeg har bare ikke særlig meget skud tilbage, så... Jeg tror, jeg næsten vil hellere hen og købe på rød, faktisk. Fordi så er jeg mere sikkerhed, når der løber. De har begge to pile. Ja. Hvad, gik I op til solen, eller hvad? Jeg er oppe på solen. Nå, okay. Jeg kan næsten købe den her chapel. Køber lige et med, bare for en sikker skyld.
Okay, de er stadig derude. De er kun to tilbage. Jeg tror, at den ene han ikke gad mere. Det var da, de fjernede hans borg. Jeg tror, han blev så sur over, at de fjernede hans borg. Jeg er sikker på, at han har skrevet det mest aggressive besked, du kan forestille dig på hollandsk. Og så bare skrevet, what the fuck, hvor er vores camperborg? Og så bare fulgte det op med det mest voldsomme rage quit. Der røg en med... Nej, jeg tror ikke, jeg havde nok blokket med. Nej, jeg har det ikke så diamond svært, der er nogen, der skal bruge. Jeg ved ikke, om han har set dig, men der er en deroppe i hvert fald. Nej, jeg tror bare, han blokker sig inden. Det kan også godt være. Altså, hvis det ligner, at han er i gang med at bygge en derbyborg, så er det helt normalt. Yep. Det skal man ikke. Det gør han. Pandaens derbyborg. Ja, jamen, det er ham der. Ja, det er Mr. Derbyborg, der står deroppe. Nej, ja. Hopper tilbage og køber nogle flere blokke, for jeg løb tør. Tre stack, det var ikke nok. Ja, jeg ramte ham lige den to gange. Han blev også bange, fordi jeg er power 8, så det skadede de ved en del. Power raid. Sponsoreret. Power rape. Wow. Okay, vær det, det gider vi ikke være med til, det der power rape. Du det stemte øen. Der er en bag diamanten derinde, by the way. Der, du har sikker. Okay, det, jeg kommer også med under. Det er fint, du står op på solen. Ja, men er det overkill? Men ligner jeg en, der magter det, altså. Jeg hopper lige akkurat over to pile. Nej, sej, du må ikke bare tage dem. Prøv at høre, Damis. Jeg gider ikke det der. Nej, jeg havde næsten jeg bygget min vej, jo. Så, kom så, Panda Boy. Bare ud over med dig. Ingen fight. Oj, han har spist noget tæppel. Jeg skal bare have ham ud over. Jamen, jeg har spist noget tæppel. Sådan der. Sådan der. Jeg går efter ham. Jeg går efter ham. Nej, hvad siger du? Du dør, det gør han ikke. Rip KD. No. Du gav mig en ekstra kill. GG. GG. To dejlige bogstaver. Ja. Så endnu en gang. Like for sejr. Like for sejr. Yeah. Og like, hvis I vil se mere Eggwars. Ja. Ja. Tusind tak, fordi I sad så med. Vi ses igen næste gang. Imod det uendelige univers! Farvel.